Da vi så ligesom kunne se, eller fik at vide, at det var os, der havde vundet, jamen der kunne vi jo skrige. Det var jo helt fantastisk. Glæden var tydelig hos folkene bag sorggrupperne i år, da de fik at vide, at de modtager hele Nordjyllands håndsrækning for efteråret 2017. Altså udover, at det er jo et fantastisk klap på skulderen og en økonomisk håndsrækning, så giver det jo selvfølgelig også muligheden for, at vi ligesom kan brede vores kendskab til os ud, så der er flere, der bliver klar over, at vi er her. Både dem, der kunne have brug for vores hjælp, men måske også nogen, der kunne tænke sig at hjælpe os, altså at støtte os i vores arbejde. Og det er et arbejde, der går ud på at hjælpe alle børn, som det har mistet. Altså om de har mistet en far, eller en mor, en søster eller en bror. Med hele Nordjyllands håndsrækning modtager sorggrupperne i års 2 kroner fra AaB og Spar Nordfonden per tilskuer til Alka Superliga-kampe på Aalborg Portland Park i dette efterår. Og de penge falder på et tørt sted i år, hvor sorggrupperne hjælper børn og unge fra 4-årsalderen og frem til de over 18 år i Vesthimmerlands Kommune. For et år siden etablerede vi en minigruppe, som vi startede op. Hidtil har vi kun haft 2 grupper, men nu har vi så 3, hvor vi hjælper børn fra 4-5 år nu. Det koster både at få den etableret og også at drive den. Minigruppen, det er jo de helt små fra 4 år, og der er det mest leg. Lige nu der er vi i gang med at lave nogle portrætter. Så de laver portrætter af sig selv og fortæller om sig selv, og den, der er død. Vi skal rundt og besøge gravstederne og lægge nogle hilsner, nogle breve, nogle tegninger. De unge, det er jo samtaleterapeutisk. Der er vi et helt andet sted. De kan arbejde med det på en anden måde, men det kan de små ikke. De har slet ikke ord for det, de beskriver, eller det, de har oplevet. Og hvordan hjælper sorggrupperne så? Vi kan tale om det, der er svært, men også nogle ting, som jeg måske ikke tænker på som psykolog, eller som forældrene ikke tænker på. Der dukker nogle emner op, som jeg bliver i hvert fald overrasket over nogle gange. Og de har nogle overvejelser, nogle tanker, og der er ingen, der spørger dem. De får et sammenhold omkring, at det er helt okay. Og det er også okay, selvom det er et år siden far er død, stadigvæk at være ked af det nogle gange, savne far. De stiller hinanden nogle spørgsmål, som er tålige på en anden måde, når det er en voksen. Og der er meget ærlighed i det. Og det er godt lige at komme. Det er et rart sted. Det er ikke kun tungt. For mig er det meget vigtigt, at vi ikke kun sidder og snakker om alt det, der er så smertefuldt. Men også, vi også kan grine og have nogle sjove stunder sammen. Sorggruppernes effekt har bestyrelsesmedlem Michael Jensen selv mærket på sin egen datter. Hun gik i sorggrupperne, da hun mistede sin mor. Det betyder alt. Man vil gøre alt for de små, og man, jamen, alt hvad der overhovedet kunne hjælpe for, at hun kom lidt nemmere igennem, da hun mistede sin mor, jamen, det var super godt. Så det varmede. Det var rigtig godt. Jeg kunne meget nemt mærke på hende, hvordan hun blev smidt op og bare kunne fortælle om det hele. Så det var rigtig godt til hende. Det er jo det, der hele belønningen i det, kan man sige. At man kan se, at det her det gør en kæmpe forskel for de her børn og unge mennesker. At de ligesom kan få bearbejdet den her sorg og komme videre i livet, fordi livet det stopper jo ikke. Her er valget dit med Jan Lerbad og vores 2 deltagere, Dan og Torkil. Velkommen til. Og de 3 kategorier er bredbånd, film og tv, med eller uden, og Dan. Valget er dit. Med eller uden 229. Nævn en tv- og filmudbyder, hvor du ikke behøver en boks for at se tv. Og du kan streame til alle skærme i hele huset. Du skal huske at trykke på den knap. Nej, man skal ikke trykke på noget, for det er uden boks. Dan. Stofa. Tommel op. Det er rigtigt, Jan. Hos Stofa kan du se film og tv på alle skærme i alle rum. Helt uden boks.